Hvad så sammen, velkommen til denne video. I dag så laver vi altså en tryllevideo, og det gør vi. Kan vi lige rykke den, så der er skide godt. Okay, så. Vi laver en tryllevideo, fordi at nu begynder jeg sgu på det. Okay. Første video, vi der vil lave her i dag, den bliver ret nem, ikke? Så er lige med at tage 16 kort. 1, 2, 3, 4. Okay, det gør jeg lige nu, ikke? Sådan. Nu har jeg 16 kort, og vi kan også lige til efter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okay, det må vi lige et hurtigt cut. Og blande dem lige hurtigt. Okay, sådan der. Se, så det der, det er jeres kort, okay? Okay. Godt så, fint. Vi tager lige det øverste kort her. Nedenunder kortet, bare lige så vi ikke kan se, hvad dit kort var. Så tager vi lavet en amerikansk blanding, så det er ned, hen, ned, hen, ned, hen. Det bliver bare vi med indtil, at der ikke er flere kort. Okay, så når du så når til de 3 nederste kort, så tager du en ned, og når du så har det med, så vender du dem rundt og lægger ned. Og bang. Det var ikke det kort, men det var vores hjælpekort. Så du kan se, de ligger de kort et eller andet sted her i bunken. Okay, så. Fint. Okay, det ligger et eller andet sted i bunken, så du kan se. Men vi kan også lige blande dem i gang, ikke? Det siger vi. Vi lader dem lige en gang, og så kan I kigge bagefter. Ja. Godt, så nu har jeg blandet kortene, så nu ligger de sådan lidt andre steder, ikke? I hvert fald. Bang! Det her, det er vores hjælpekort, det siger vi. Det er vores hjælpekort. Okay, hjælpekortet, vi cutter bare et sted. Og det er faktisk ligegyldigt, hvor vi bliver publikum om at sige stop. Nu vi ikke har noget publikum, siger jeg stop her. Så finder vi de kort, og det der. Fint. Så går vi sådan her. Og den bunke, hvor hjælpekort ikke er i, der er de kort ikke. Så det vil sige, at den der bunke er den ikke i. Slam, og slam. Sidst den her, der er den ikke i. Væk. Og 9. Nu kommer tutorialen. Okay, tutorialen, drenge, bliver rigtig nemt. Du kan faktisk blande dem lige så tosset du vil. Okay, det du gør, du tager bare og siger, det nederste kort, du skal lige have i 16 kort først, ikke? Så siger du, det nederste kort, det er jeres publikumkort. Hvis de siger, det vil jeg ikke have fint nok, så får de bare et andet. Du siger, det er jeres kort, ikke? Jeg er der 5, fint. Så vil jeg gerne have jer der 5. Så er det der 5. Så tager du det øverste kort her. Det kan ned under bunken. Og så siger du, bare fordi så vi ikke kan se det kort, men det er faktisk, det der, det bliver så rigtigt dit hjælpekort til sidst. Og det, så skal de bare lige huske det, ikke? Så laver du en amerikansk blanding, det er det, jeg siger, ned, hen, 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 ned. Fordi når du så har gjort det, og det er meget vigtigt, at du starter med at tage ned, ellers så dur det ikke. Og så er det der ligesom der, ikke? Som jeg så sagde. Og så hvis det så er publikum er kloge, ikke? Så siger de, det der, det er mit kort. Det er det ikke. Og fordi at de ligger præcis i den bunke et eller andet sted, hvor den skal være. Og den ligger så lige der. Det er så, det skal du ikke rode med. Det ved jeg ikke hvorfor, den der bare der, og det er det, jeg trækker. Så kan du bare cutte dem lige så meget du vil. Husk, du må ikke blande. Du skal cutte. Altså lægge dem oven på hinanden, ikke? Det er ligegyldigt hvor mange gange du gør det, og hvor du gør det. Fuldstændig ligegyldigt. Det er også, hvad du gør det med en, altså om du gør det sådan her, eller sådan der. Det er bestemt selv. Så kigger du lige, hvor den er. Den der. Fint, så det kan du huske derfra, ikke? Læg den der til. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Og der, hvor hjælpekortet ikke lander, det er det kort ikke. Hvis jeg ikke husker det helt forkert, så må det der meget gerne ikke være det kort fint nok. Så kan jeg ikke lige huske det. Jeg tror ikke, det er nederst, er det der? Nej, det er ikke nederst. Okay, det ligger der. Det er også ligegyldigt. Okay. Så er det ned, hen, ned, hen, ned, hen, ned, hen. Sammen.
væk med den, ikke? Ned, hen, og så væk med den. Og så er de kun som her, ikke? Og hvis du kunne lide videoen, så smid et like. Hvis du ikke kunne, så dislike. Det håber jeg ikke, du gør. Hvis du kunne lide kanalen, og hvis du håber på, at der kommer flere videoer, så abonner.